Hej, jeg vil gerne fortælle om, at et nyt idé, vi har fået ud på vores plankeværk, at vi vil gerne sige tak for alle de ting, som er de gode ting, vi har oplevet i vores område, mens vi har boet her. Vi er midt i en proces af at flytte, og derfor så er det sådan en stor forandring i vores liv, så derfor har vi tænkt over alle de gode ting, vi har oplevet her, hvor vi bor lige nu. Og det vil vi gerne sige tak til naboerne for. Og derfor har vi hængt små hjerter op, hvor vi alle sammen har skrevet de ting, som vi har været rigtig glade for her i vores område. For eksempel kunne det være sådan noget som at synge fastelavnssang for naboerne, og at vores barn har fået job af naboen. Det kunne være sådan noget som at vi har haft nogle dejlige naturlige omgivelser. Vi har gået tur i mosen og haft det dejligt der. Mødt mange spændende mennesker. Det kunne også være sådan noget, som vi har altid kunne hente vores pile og bolde og høns ind hos naboerne, uden at de blev sure. Og det kunne være sådan noget, som at lige pludselig tog bagboen og stak en squash gennem hegnet til vores lille dreng, som blev meget overrasket og meget glad. Det kunne også være sådan noget, som vores projekt med perlepladerne, at folk har taget så positivt imod det, og vi virkelig faktisk har solgt ret mange af vores perleplader. Det kunne også være sådan noget som, at vores børn har haft forskellige små jobs for naboerne, hvor de har passet høns for naboerne, og for eksempel har vores ene nabo kommet og givet vores ældste datter deres avis hver dag, så hun også kunne læse den. Og vi har virkelig lånt mange ting af naboerne, det vil vi meget gerne sige tak for. Så vil vi gerne sige tak til alle de naboer, som har vist medfølelse, når vores børn har gået med aviser i regnvejr. Vores næstældste datter har lavet kastanjekæder, som har hængt uden på vores hus, på vores plankeværk i mange år. Og folk har syntes, de var meget fine, og det vil vi gerne sige tak for, at de kommer og siger. Så har jeg for eksempel også en nabo, som har hjulpet mig i gang med vinterbade. Og vi har også en nabo, som har givet vores børn gaver til jul og påskeæg til påske. Og ellers hjulpet vores børn på mange måder. Og på et tidspunkt stod vi, at vores printer var gået i stykker. Og så var der bare en nabo, der på vores Facebook-gruppe sagde, at du kunne bare komme og bruge deres. Så vi vil bare egentlig gerne sige mange tak.